Hey guys, so I'm currently on the way to an air show in Denmark called Great Flying Day, and it's an air show being held in the Danish city of Værløse, which I am very excited for because I know there's gonna be a lot of planes, and I hope there's also gonna be some very rare planes. I've heard there are gonna be some very rare planes, so I hope that I'm gonna see some very rare planes. So yeah, see you at the entrance to the air show. So hey guys, I'm at the air show now, and now it's time to look at some planes. Det er to gamle krigsfly. Ja, P-50. Spitfire, der kommer der. Det ligner der er en P-51. Det er en P-51 Mustang, og hvad der ligner... Ja, det er en Spitfire og en P-51 Mustang. That right there, guys, that is a Spitfire. That is a Spitfire, as far as I know. It's a Spitfire. Det har det første så var en fræk det der. Ja. En, to. En, to. Ja. Den Piper, jeg flyver i, den er fra 65. Nå. Har det nogle ranker på sig? Jeg står herude og kigger op på en motorsvæver, så måske kommer der en
uge til Roskilde Airshow i weekenden. Der kan man få rundflyvninger fra Roskilde til 895 kroner, hvor man kommer op og lander på Holbæk Fjord og taxier hen ad fjorden og starter igen. Så det er lidt af en oplevelse. I flyet lige nu, der sidder der passagerer, som har betalt for deres tur og får en lille ekstra oplevelse ud af det her. Jeg tror, når jeg ser den her video på min computer, så kan jeg måske se registrationen. 60 gange zoom. Den er en af de hurtigste typer ULC, der flyves og lavet og opererer rundt omkring i Europa. Det er glasfiber og kulfiber, den er bygget af, så fuldstændig moderne konstruktionsmetoder anvender man til at lave det her meget hurtige og også meget lette fly. Den har et vingehovedplan og haleplan med swept wing design, som er med buede vingespidser. Det kan man se ud i skuden, når man kommer ind her og drejer. Nu laver han sådan et sving rundt her, og hvis I kigger på vingetypen, så kan I se, at de buer uden en spids. Og det ser man kun på særlige fly. Så havde man noget stop på en 10 meter på nogle alurør, og så sprang man ud fra kanten og fløj langs skrænten med de her organovinger. Det udviklede sig til noget, der kaldes trikes, hvor man satte motor på, som også var en form for ultralightflyvning. Senere blev det lidt mere konventionelt bygget. Det går i hvert fald meget langsomt. Og det viser jo, ja, den er nok omkring 90 km i timen der. Ja, slow flight. Der går noget eller andet. Så det er i hvert fald hjulet der. Det er helt langt. Så den er i stand til at kunne starte og lande relativt kort, og det er også noget, der karakteriserer Vil du se den lande på min? 2 sekunder. Soloflyvning hele jorden rundt, det gjorde fra august 21 til 20. januar 2. Hele jorden rundt. Ude på banen nu, der kan I se en anden helt fantastisk flyvetype. Det er et kunstfly, et ægte kunstfly, der virkelig kan operere. Det er en Pitts Special, og den kommer I til at høre en hel del om lige om øjeblik. Ja, han backtracker på bane 28, altså 280 grader, ned til den anden ende for at starte på bane 10, altså 100 grader mod øst. I dag er vinden, I kan se vindposen derude, den hænger ret langt nede nu. Der er ikke rigtig nogen vind, men den kommer fra en 130 til 150 grader. Det er sydøstlig, den kommer fra med maks 5 km. Men det sjove er, at hvis man kommer op i 2000 fod, altså 600 meter, så drejer den over i 200 grader, 210-20 grader, og deroppe der er den 15 knop. Så vinden tager til med højden og drejer med højden. Det er noget, man ved, når man er pilot, og det er lidt et sjovt fænomen. Men nu tager pitsen... Den letter. Nu kan I se, at nu har han givet gas. Nu tænder han for røven, så I ligesom kan følge ham. Og nu accelererer han. Og nu er han i luften allerede. Han holder den lidt nede i det, vi kalder ground-effekten. Og bygger speed op. Flyver lidt på kamera og krydser roerne, så man skal lidt til sideroret. Så lige nu får det power, det er kunstflyvning, det er virkelig højt. Roll rate på sådan en, det betyder, at den kan rulle, hvis det laver rulle. Det er 180 grader i sekunder. Det betyder faktisk, at hvis man kigger ud af vinduet, og man kører helt ind til den ene side styrepinden, så tager det cirka 2 sekunder, så er hele jorden drejet rundt foran en til styrepinden. Det kan også trække temmelig mange G. Det vil sige, at piloten kan trække tilbage i højrebordet, eller skubbe på pinden, så det er ikke en positiv G. Så trækker man tilbage i højrebordet og laver loop for eksempel, eller andre manøvrer,
og der kan man virkelig trække nogle gæld. Hvis man hiver 5 gæld i sådan en her, det kommer man nok til at gøre i dag, ja, så vejer piloten altså 5 gange det, som man rigtig for mig. Så det kan flyveren også, men den er bygget til det konstruktionsmæssigt, så det kan tælle de her ganske voldsomme belastninger, så flyet udsat for. Der er selvfølgelig grænser for, hvor mange gæld hver enkelt flytype kan trække, men jeg tror, at 3 sekunder, det bliver man ved med, så længe man har de her gældpåbud. Hvis man ikke gør det, hvis man bare sidder og enjoy the ride og slapper af, jamen så er det ganske ud på det bedste, så det er noget, der skal trænes. Der trækker han lodret op, som I kan se, og der er han faktisk på vej rundt i et loop. Lige nu er han på toppen af loopet, det betyder, at der er 0 i. Og nu trækker han i hvert fald 3-4 hvis han vejer 100 kilo, ja, så sidder der en 400 kilos mand i den der flyvemaskine lige nu. Op igen, og der kan I se, at den accelererer godt deroppe, at lodret hænger i propellen lige nu. Så træder han på sideroret, og så laver han til en wing over her, og lodret nedad, og kommer verden op foran ham igen. Og så trækker han igen, det er nok en 3 stykker her i bunden, og vandrer det ud igen. Rundt, det var første rulle. Så er der markeret rulle, hvor man drejer sig med 90 grader i gangen, så ganske hårdt til højre, til venstre, til højre, til venstre. Neutralt og højre, og højre, og højre. Og igen hænger han i propellen rundt med det, og det var negativt, det han laver der. Og det er temmelig meget belastning, negativ gen, hvis man får 1-2 stykker, så betyder det, at ens blod bliver trykket op i hovedet, og man kan faktisk trække så mange og ruller i kvart. Og så hænger han i propellen her nu, og fuld power på, træder sideroret ud, og så kommer han lodret nedad igen. Kommer verden op foran. kigger på selve flyet, når han er kommet ud af landet og går og kigger på det, så vil I se, at det er flyet, der er lavet af stålrør, selve kroppen. Langt det mindste er stålrør-konstruktion. Og det er sådan nogle vandrør-konstruktioner. Nu kommer han ind i et high-speed, pass ude fra højre side af. Jeg kommer så tæt på. Det er en A330. De bliver... rækker den ene far her. 12.500 punds træskål i den motoren. Hvis det går godt for afterbønderne, så er det helt fantastisk. Nu er det 25.000 punds træskål. Det er virkelig power ved at være her.
Det skal I glæde jer til, de kommer i luften lige om lidt. Adgangen her fra begyndelsen på Værløse var i starten gratis, men på grund af selvfølgelig de mange følgeudgifter, der er, så har man nu selvfølgelig en afgift på 100 kroner. Det sidste er med røg på, og det ser virkelig godt ud, når de går i luften. Så er det altså, at de alle sammen er på. Ja. Så kan jeg fortælle, at piloterne, der flyver, det er René Fyrholz, der er Airvator 1. Han flyver i den, der hedder RVA, Romeo Victor Alpha. Og nu kommer de alle sammen ind i formationen her. Og det er bare så flot. Der røg på alle sammen. Og et af dem, det er ham, der leder, det er ham lidt. Det er altså René Fyrholz. Han er 65. Han er pilot siden 1997. Han har over 2.000 timer. Han er single og multi-engine certificate. Og nu kommer der så, at han flyver den anden vej lige hen over. Min plejemor har boet i Sverige. Jeg kan også godt tænke mig at flytte til Sverige. Jeg kan sige nogle få ord på svensk. Prata svenska. Så kommer de igen og mødes. Og så går de alle sammen ud mod Søndersø, hvor de joiner hinanden. Ja. Jeg har fået registreret En helt lækker vifte, det der. Og så smoke off. Og så deler de ud til hver sin side. Det er bare så flot. Jeg fik ikke filmet. Jeg filmer dem lige landet. Først svenskeren. Og det er det stykke, der er lavet her midt på banen til at lande på. Cirka 1 kilometer. Og I kan se, i gamle dage, da flyvestationen var åben, så var der jo ikke nogen buske eller noget som helst langs med banen. Det er alt sammen noget, der er kommet af sig selv, hvor betonen ligesom ude i siden er krakeleret, og så kommer der en busk eller et eller andet. Og det mærkelige er, at Naturstyrelsen vil ikke have, at de buske bliver fjernet. Så det kan være sådan et sådan et naturområde, hvor det bare gror vildt. Og så til sidst, så kan man ikke bruge banen til noget som helst. Men det er måske også det, de gerne vil. Det er bare trist, at man ikke kan. Det havde været fantastisk at have sådan en god flyveplads her. Det var så 2 af dem, og nu kommer nummer 3. Tja, min plejemor, som har boet i Sverige, hun bliver nok glad, når jeg siger, at jeg har filmet svenskerne, og der var et svensk fly. Og touchdownen der. Hvorfor kan jeg ikke finde flyveren? Det er meget. Altså, det er Danmark. Og det er den. Ja, Roskilde, det har jeg. Jeg tror faktisk, det er Danmarks største. Nej, ja, Danmark. Det varierer lidt med Aarhus, tror jeg. Jeg vidste ikke, Aarhus havde deres show. Det er den eneste grund til, at hvis Roskilde er deres show, det er fordi, jeg lavede en video omkring flyver.
Det er Lars Nejbjerg, som er både Danmarks og nordisk og verdensmester i kunstflyvning. Det er ham, der er opvisningsleder herude i dag. Og så kommer den sidste. Så du hader dyr? Ja, nej, det er mest bare sådan noget insekt eller alt det. Enig. Der var en vips, der ginede min Faxe Kondi. Den drak jeg ikke. Jeg vil sige, det er heller ikke helt standardmotoren. Og så kan I se, at der kommer et underligt fly. UIVIL. UIWIL. Det er et militært fly, der blev lavet og introduceret i 1950. UIW. Den første flyvning, det var i december 1900. Der holder derude. Det er, som Jan Erik sagde, en Cessna fra omkring 1950. Den har en 6-cylindret Continental motor på 470 kubiktommer. Det er en pænt stor motor. Det gør, at den kan starte og lande ganske kort, så når han nu giver gas, og det gør han nu, så kan I se, hvor hurtigt den kommer i luften. Og så er han i luften nu, og den kan stige faktisk pænt hurtigt, selv med fuld gas på. Og derfor blev den her flytype udvalgt i forbindelse med US Army og US Marines. Og den deltog i Vietnamkrigen og senere hen i Koreakrigen. Ja, jeg har lige en efterlysning her. Det er Ludvig Tulinius, der står og er lidt slukøret, fordi hans mor, hans faster, hans fætter, de er herude. Og det lyder som havarter, begge to AT-6 Texan Havart. Ja, det er dem. Der er 6 markeringsmærker på dem begge to. Jeg tror Tøj? Nej, Martin har stillet merch. Ja, så jeg er bange for at åbne det. Så meget Det er godt, jeg købte et 128 GB memory card her for ikke så lang tid siden. Ja, det tænker jeg, så kommer til at gøre. Du synes, at din vil have meget plads taget? Den er bestemt ikke ubekendt her for flyvestation Værløse. Du synes, der er meget din? Så flytypen er virkelig anvendt både i det danske flyvevåben, men både operationelt og rent uddannelsesmæssigt for flyteknikere. Havarten er lidt speciel i den sammenhæng, at det er en tandemflyver, det vil sige, at piloten sidder, der er to sæder, en foran og en bagved, og typisk så vil instruktøren sidde i det bagerste sæde, og eleven i det for. Bird Dog'en nu ind. Cessna Bird Dog, han flyver lidt sidelæns, det vil sige, at han trænger lidt til venstre, samtidig med, at han skubber sideroret til højre, og nu gør han den modsatte side. Det kaldes en sideglidning. Ja, sideslip! Jeg vidste det, det var et sideslip! Krydser man roerne, som man kalder det. Man tager styrepinden til den ene side, og siderorspedalerne, der styrer sideroret allerbagerst, det kører man til den anden side. Så bremser hele flykroppen flyets flyvning temmelig hurtigt. Flykroppen, der sidder sådan nogle store plader, der går nedad, det er både på højre og venstre side af flyveren. Og så løfter han næsen lidt. I kan se, den har sådan en lidt høj næsestilling. Og så har han lidt motorkraft på samtidig, ikke for meget. Og så flyver han ganske langsomt. Og det gør man jo typisk, hvis man skal lave observationsflyvninger, eller man laver sin indflyvning til landing. Nu kan han gas igen, og lige efter det, så tager man flapsene op, og det har han gjort nu. Nu er flapsene ind igen, og så bygger flyveren hastighed. Nu kommer han forbi her, og I kan høre, der er power på motoren, og nu stiger han pænt voldsomt derop. Så den kan virkelig stige. Og flader jo lidt ud igen. Og i forbindelse med den, at han tog familien og puttede ind i flyvemaskinen, han blev jo væk fra de hændelser, der skete i Saigon på det her tidspunkt, for ligesom at overleve det. Den står på US Naval Air Station Museum i Pensacola i Florida. Så kommer I forbi, og jeg har været der. Det er et fantastisk flymuseum. Det er altid værd at tage grader på banen.
og så drejer han stille og roligt ind i forlængelse af det, så det er et finale-drej. Så nu er han på det, der kaldes final. Ja, final, jeg kender godt final. Når man er på final, så sætter man den sidste del af flapsene. Man tilpasser motoromdrejningerne til at få en præcis glidevinkel ned mod banen med en helt bestemt hastighed. Typisk vil flytyper af den karakter flyve ind med omkring 70 knop. Altså sådan små, cirka 100 km i timen, 60-70 knop. Og så holder man bare vingerne lige, styrepinden helt i ro. Kompenserer selvfølgelig, hvis der er lidt sidevind og lidt turbulens. Og holder den fuldstændig stabil, ligesom han gør nu. Vingerne lige parallelt med jorden, retningen lige på langs af banen. Løfter næsen, tager gassen lidt mere af, mere og mere af med gassen nu. Og løfter mere og mere næsen ved at trække pinden tilbage. Og bup, så er vi på jorden. Og så gælder det nu om at blive ved med at holde fast i styregrejene og holde retningen. Og det gør man med 2 pedaler, der sidder nedunder i flyveren. Siderorspedalerne, det styrer man sideroret på flyet, men lige under sideroret sidder der. Her kl. 14.30, der skulle vi gerne se en Super Decathlon Balanca kunstflyvning. Om det bliver lige præcis sådan, det ved vi lidt mere om nogle få minutter, for der er chance for, at der kunne komme et par enkelte regngrupper. Men det må vi lige se. Som vi alle ved, så vejrguderne ikke altid 100% pålidelige. En lille by kan nemt drive venstre op eller højre op i den retning i forhold til hvor vi er. Og så bliver det lidt ramt af det, og omvendt så kan ting pludselig noget. Det er efter det, vi havde regnet med, så det er virkelig sådan lidt andet. Indtil videre ser det ud som mange programmer kører, som planlagt. Super fedt, du har sådan 60 gange. Hvis der kommer regn igen, så bliver det koldt. Jeg har været. Vi skal gøre over på lidt. Ja. Hvis I nogen af jer har set de her Red Bull Air Races, så er det samme type fly, der bliver brugt til Red Bull Air Races blandt flere af de deltagende hold. 800 kilo. Her startede han lige med et hurtigt rul. Og under det her display, så er der ingen tvivl om, at piloten kommer op omkring 5-6G. Måske højere 7G. Flytypen kan som sagt holde til 10G. Det er en 6-cylindret Lycoming med en 4-bladet constant speed propel, der sidder på flyet. Lige her, der trak han i hvert fald 4G. Så optage alle de forskellige G-manøvrer og sørge for, at der er olietryk hele tiden, uanset hvordan den ligger. Det samme er jo selvfølgelig indbygget på brændstofsystemet. Det kan jo ikke nytte noget, at man flyver op på ryggen, og så stopper motoren. Det går ikke. Ja, så har man selvfølgelig en svæveflyver, men det er kun kortvarigt. De fleste piloter vil jo reagere ved bare at rulle rundt og ligge normalt, og så begynder motoren at få brændstof igen, og så genstarter den af sig selv. Så det er relativt nemt at håndtere, hvis det skulle ske. Men her på den her er der også et sugerør, så at sige, der følger væsken, uanset hvordan flyet ligger i luften. Så lige nu får den også brændstof, selvom den ligger på ryggen. 63, og det er en rød Citroën C1. YS 49 663. Den skal fjernes umiddelbart, da den står i en privat indkørsel. Spitfiren er også tændt! Håber jeg. Jeg håber jeg. Jeg henter...
Den larmer godt nok. Det er det, de hurtigt på felt, vi har en nærmest. Ja, det ved jeg. Så det er muligt, der findes firmaer, blandt andet i Roskilde. Jeg glæder mig til at se Spitfiren igen. Den kommer. Tror du, det er den samme, der kommer til Roskilde Airshow? Jeg ved, der kommer... $1.500 og 1.800 hestekræfter på de her fly. Det er slik for os, der kan lide flyvemaskiner, og se disse to ikoniske flyvemaskiner. Jan Erik tager den lige nu, og vi skal lige høre, når motorerne kommer i gang. Husk at nyde lyden. Bliver fløjet af Rein Inge Hoff. Han er 48 år gammel, og han er kaptajn på Business Jet til daglig og har civil baggrund. Begge piloterne kommer fra Norge, og de flyr fra Stavanger, hvor de har hatt en fin flytur ned til Værløse. Så det er da norsk kombinasjon der ute på banen 10 om et øyeblikk. Spitfire har vært Norseman og flyver også helikopter. Så det er virkelig nogle fyre, der har erfaring og utrolig stor flyvemæssig baggrund. Spitfiren, den anden, den mørkere fly derude, der bliver fløjet af Lars Ness. Han er 58 år. Han er kaptajn i SAS og flyver Airbus 320. Og tidligere fløj han Broughton Safe Boeing 737. Han har civil baggrund og fløjet opvisninger med Warbirds siden 1988. Han flyver Spitfire, Mustang, Sea Fury, A26 Invader og Harvard med mere. Så det er altså nogle fyre derude fra Norge, som virkelig... Nu skal I bare høre lyden, når de starter. Med de her 1580 hestekræfter i Spitfiren. Produceret af Vickers Supermarine og fabrikeret tilbage fra 1945. Og Mustangen fra 1944 med 1700 hestekræfter.
Max take-off weight for en Mustang er 5.490 kilo, inklusiv våben og udrustning. Og max take-off for en Spitfire er 3.900 kilo. Så Mustangen kan næsten bære det dobbelte. Maxfart for Spitfiren er 725 km i timen, eller 390 knop. Og Mustangen, ja, den flyver med det samme, faktisk 391 knop og 725 km i timen. Yeah, of course. With fire and everything, why not? But they have to have that taxi that long. Ja, de venter på starttilladelse. Det ser ud som, de kører nu. Og det er en Packard Merlin, der ligger i Mustangen, og Merlin 266, der ligger i Spitfiren. Og de bruger ca. 200-300 liter brændstof i timen. Hør nu. Vi har stadigvæk den her lille kort lommebog her, hvor der er en masse kort i, og navnet, det var Jakob Henninge Eriksson. Og nu kommer de hen på en forbiflyvning nord for pladsen. Og I kan stadigvæk høre den pragtfulde lyd hen over Kirke Værløse. De lavede flyveshow oppe i Stavanger i juni måned, og de rejser rundt over det hele og laver show. Det må være lidt af et liv, og så arbejde ved siden af som piloter. Og jeg kan fortælle igen, at hvis man er interesseret i at tage et privatflyvercertifikat. Det er P-51 Mustang. Ja, det er det. Den anden er meget bredere vinger. Den med større vinger, det er Spitfiren. Ja. Hvor er de henne? Vil du se min utrolig zoom hurtigt? 60 gange zoom, det er godt. Man kan høre dem. If a man in the flying machines, they go up, down, and they're flying around. Oh. Bare det der sang ikke får mig copyrightet. Spitfire og Mustang. I 1940 af North American Aviation på forespørgsel. Som en moderne supplement til Spitfire. Den første udgave af Mustang havde en altså 1710 motor og var ikke en stor succes. Den havde svært dårlig ydelse over 15.000 fod og blev derfor skiftet ud med en Merlin. Det er helt vildt, så mange kræfter den har.
når man tænker på, at den er over 70 år gammel. Så op på ryggen og ned, på ryggen og vender rundt. Himmelmand, nyd Mustang. Packard Merlin motoren var en Rolls-Royce Merlin flymotor og var produceret i USA af bilproducenten, der blev produceret i USA, da den gav en bedre effekt i stor højde end den tidligere Allison 1710 motor. Motoren blev efter 500 motorer. Er der nogen, der lige vil se mit zoom på den der flyver så langt væk? 2 sekunder, hvis den lige kommer tilbage i fokus. Den røg bag sky. Hvordan det... Er der nogen, der lige vil se, hvor... Undskyld mig, er der nogen, der lige vil se zoomen? Du snapper dem lidt. Jeg tænker alligevel, det er trods alt meget. Han kommer fuld fart ned nu med cirka 5. Super lækre sølvfarvede Mustang. Perfekt. Så er det agt, som jægerpiloter har på, som kan modvirke trykket, den store G-påvirkning, der er. Lad os sige, hvis der er 5G, så kan dragten modvirke cirka 1G. Det ser ud som om, at Mustangen nu er på vej på medvindsbenet. Det vil sige, at han flyver parallelt med banen i medvind. Og så sænker han hastigheden. Og så kører han understavet ud. Det har han gjort nu. Jeg håber, du nyder den flyver, du har. Der sidder 5 lille håndtager med cockpittet, der hedder Gear Selection herinde. Altså hele af den, eller kun nogle få dele? Jeg tror, motorerne og flyveparten er der på noget. Og har power på motoren. Og så løfter han næsen og flader mere og mere ud, sætter hjulene lige så fint på banen. Og meget smuk landing her. Og han holder den i den position stille og roligt. Og som I kan se, når den kommer ned med hanen, som den gjorde nu, så bliver det lidt svært for piloten at se, hvor banen er. Fordi der står en motor i vejen foran en. Så han kigger lidt ud af sidevinduerne. Siden altså lidt til højre og lidt til venstre for at se, hvor han er lige nu. Og det betyder også, at nogle gange så ser man den sidste del, hvor de taxier, der slænger de lidt. Og det er ikke fordi, de ikke kan finde ud af at styre den, men det er simpelthen for lige at kunne se og orientere sig, hvor er banen henne. For nogle af de her taxiways. Den kommende weekend. Det kører både fredag aften og hele lørdagen og hele søndagen. I begge tilfælde er
ude på banen nu. Jeg ser der en meget